Hej sammen, og velkommen tilbage til Hjemme Kim. Lige pt. Så har jeg Bastian med herude, og jeg ved, at der er mange, der går op i, hvad de der to hunde, der de går og laver, men lige pt. Så er det lige kun Bastian, der er her lige nu. Og han går og undersøger tingene. Men vi er oppe i baghaven, og det er simpelthen her, det kommer til at foregå i dag, hvad vi skal. Det tager vi lige efter introen. Det der bliver dagens slagmark. Vi skal simpelthen have skubbet alt det der så langt tilbage som overhovedet muligt, så jeg kan komme til og få fjernet de der brændende eller ordentligt. Der er jo et træ lige der. Det kan eventuelt godt ske, at vi skal save det herover, medmindre jeg rent faktisk kan løfte. Det knirkede lidt, så det kan være, at jeg kan knække det. Og udover det, jeg skal fjerne de brændende eller der. Men brændenælder, det bliver lidt temaet, fordi de er begyndt at komme, de sataner. Så dem skal vi simpelthen ordentligt på jagt efter. Der står nogen dernede, der er ved at være rimelig store. Så det er de to ting, der kommer til at ske i dag. Også lige have rykket det der træ, der ligger her, hvor Bastian står. De her pinde her, de skal over i stakken. Men først, når stakken er blevet ordentlig. Og inden vi så lige går i gang med det, så kan jeg lige vise, at herinde, der har min far der i hvert fald fået slagtet brændenælderne. Ja, der er så faktisk en lige der, men den kan vi lige pille op. Men det ser jo faktisk egentlig fint nok ud herinde, tænker jeg. Skal jeg fjerne det der træ på et tidspunkt? Jeg har over, om jeg skulle tage det med håndsaven, men det ved jeg umiddelbart ikke lige, om det er så godt. Men det kan vi da godt gøre. Men nok ikke lige i dag. Jeg vil tage handsker på, og så vil jeg se, om jeg kan gøre noget ved det der træ der. Den del af det gik jo overraskende godt. De kunne jo knække de der grene der. Det der så sker nu, det er, at jeg går ned og henter skovlen. Og så begynder jeg at grave de der brændende op. Sådan så jeg kan komme så tæt herind på som overhovedet muligt. Og så skal jeg have frigjort hegnet, for der ligger et hegn herovre. Det kan I så ikke lige se, men det gør der. Fordi det optimale ville være, hvis vi kunne sætte hegnet op igen. Men det ved jeg ikke, om man kan lade sig gøre, men vi prøver. Jeg finder lige skoven, og så vender jeg tilbage, når jeg sådan ligesom har fjernet meget af det der. Så har jeg fået flyttet brændenælderne der, og jeg har fået skubbet det lidt tilbage. Jeg har også fundet, hvad hedder det, hegnet. Problemet er bare, at meget af hegnet det er gravet ned under selve stakken. Så det er lidt træls, men det har jeg en løsning på det problem. Jeg ved dog ikke lige, om løsningen kommer op i dag. Vi har noget ekstra hegn dernede. Så jeg tænker ikke, det kommer op i dag, for jeg vil faktisk egentlig gerne have noget ordentligt noget, så det har en op med. Nogle ordentlige stolper. Sådan så vi kan få det til at se ordentligt ud heroppe. Så nogenlunde ordentligt, som det overhovedet kan blive. Så det er det, der lige er sket her. De der brændenælder kan jeg ikke rigtig gøre noget ved, så der herom, der skal jeg lige tage i gang. Men jeg har stødt på et problem. Jeg har fået skubbet den der plade derop, sådan så den står der ikke står i vejen. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, hvis man kunne få den der væk. Så det jeg gør nu, det er jeg. Nu fik jeg da lige en idé. Det jeg gør nu, det er, jeg tror, jeg prøver at finde vinkelsliberen, og så se om den kan tage igennem den. Ellers ville jeg have banket den i, men vi prøver lige vinkelsliberen først. Jeg tror, jeg går tilbage til ideen om at banke. Den blev godt nok smadret. Jeg ved ikke, hvis man nu skiftede den, om den så kunne, men jeg tænker ikke, det er det værd. Så jeg henter en hammer. Jeg tror, det bliver umuligt. Og dog. Så blev det umiddelbart sådan, som jeg havde tænkt her. Når man nu tænker på, at jeg ikke lige kan få lavet hegnet ordentligt. Men det må jeg så gøre på et andet tidspunkt. Næste afsnit. Hvor jeg også tænker på, at jeg nok lige skal vise jer, hvordan man skifter bladet på den der.
Men det gider jeg altså ikke lige til nu. Og så har, Pau gjort os selskab. Vi ser, om han kommer herop. Pau. Kom her, Pau. Åh, kan du komme herop, Pau? Skal vi komme ned til dig? Bare sikkert. Pau. Han gider ikke rigtigt det kamera. Nå. Jeg stiller kameraet, så lader jeg smide de der grene der og sådan noget over i, over i stakken. Og så skal vi til at rundt i, i hele haven og kigge på brændenælder. Og der er blandt andet dem der, og derovre bagved. Eller hele haven, fordi af en eller anden grund kommer der ikke brændenælder nede i forhaven. Så det er sådan set egentlig kun, hvis jeg kan lave en lige så stille og rolig panorering. Jeg er sådan set egentlig kun det her stykke her, der kommer til at være, vi kommer til at skal lede efter brændenælder, men der skal vi have taget dem, vi lige kan finde, og som jeg ikke allerede har taget i forvejen. Fik jeg gjort det, og jeg fik også fundet en tjørn med det hele. Men heldigvis så havde jeg handsker på, så det gjorde ikke helt så ondt, som det nu kunne have gjort. Jeg har lige godt tænkt over en ting, fordi jeg har jo rent faktisk en... jeg har sådan en montage-sang der. Skulle man lave en montage af mig, der nakker brand, eller? Jeg er lidt for frist. Alle de brændende, eller jeg lige kunne se, og ja, det var så afslutningen på den her uges afsnit. Et afsnit, jeg ved ikke lige, hvor godt det er blevet, men det var fordi, der var nogle ting, jeg sådan ligesom havde planlagt, som så ikke kunne blive til, som så ikke gik, som det skulle. Det blev jo gjort, kan man sige, men jeg havde jo lidt håbet på, at vi skulle have sat hegnet ordentligt op og sådan nogle ting, men det kommer til at blive, når jeg får nogle ordentlige solver, til, vi kan bruge til et eller andet, eller ja, jernstænger eller et eller andet. Sådan så det kommer til at se ordentligt ud, sådan så det ikke er sådan noget gammelt rusten noget. Men ja, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at det er min næste uge, så er her om Kim. Der tænker jeg som sagt, som jeg har nævnt, vi skal have skiftet blad på den der. Vinkeltipper. Og så tænker jeg åbenbart, at vi skal hjælpe min far lidt, fordi vi har den der store stak glas. Den har jeg holdt mig rigtig langt væk fra i rigtig lang tid, men nu har vi en trailer. Og sådan noget. Så hvis jeg kan få fundet en kasse, der kan have det der i, for den der kasse, den holder ikke til ret meget, så smider vi det på trillebøren næste afsnit, og så kører vi ned og sætter det pænt ned i træland. Og om vi så skal til at rode med det der hegn der, det ved jeg så ikke, det kan vi lige se på. Men jeg tak fordi I så med, jeg håber, at næste gang vi kommer med en video på kanalen, og indtil da, som jeg har til min tid, ganske fantastisk. Hej hej.